Så pegede jeg bare på hende. Dig. Og så var sådan, hvem mig? Vi har måske fundet knallekongen på Roskilde Festival. Nej, det bliver så ikke. Hvor mange har du knaldet med? 4. Hvad var din plan, inden du tog herned? Det var at lave den perfect week. Og hvad er det? Det er en ny hverdag. Hvorfor tror du lige, du har knaldet så mange? Ja, det er sgu da fordi, at jeg drikker skide mange øl. Og så kan jeg bare godt lide at bolle. Vi havde sådan en fest herude, ikke også? Ja, det var ikke mig, der var DJ, men jeg stod bare og legede DJ, så stod bare sådan her. Og så fik jeg øje på hende, ikke også? Og så pegede jeg bare på hende. Ja. Og hvad så? Og så var sådan, hvem mig? Så sagde jeg, dig. Og så stod hun sådan og dansede lidt, så vi havde lige øjenkontakt, så gjorde sådan her. Hallo? Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Amalia. Jeg hedder Emil. Jeg tænkte på noget, ikke også? Fordi jeg har familie i Roskildes flotteste telt. This is where the magic happens. Og jeg tror måske, at det har hjulpet lidt, at jeg har taget madras med. Men jeg kan godt forstå, at du har scoret så mange her i det der lille telt her. Altså madras og flot telt og kan bunde en øl. Hvad mere vil en kvinde have? En god indkomst, tror jeg.